Hvorfor lyder MASASOLO, som det gør? Og man kan sige, at eller, det er faktisk lidt sværere at svare på, end man lige skulle tro. Fordi at jeg har egentlig ikke, da jeg startede, sat nogle sådan konceptuelle rammer op for lyden. Altså, det er, jeg ikke ville have, at det skulle være inden for den der genre, eller det skulle være en eller anden specifik, så det er på en eller anden måde mere bare summen af alt musik, jeg ligesom har stiftet bekendtskab med gennem livet. Og det, der ligesom har formet mig, så på en eller anden måde, så er det mest meningsfuldt, hvis man skal svare på det, og gå frem efter en eller anden kronologi, efter hvad jeg bare har været op at køre over. Og det første nedslag, der er der, det er Michael Jackson. Og sådan 100%, det har 100% været det største for mig, fordi det har også været det første for mig. Da jeg var barn, var jeg fuldstændig besat af ham. Altså, jeg brugte alle mine vågne timer på at lære at danse, ligesom ham. Jeg synes, det var, jeg kunne ikke få nok af at høre ham. Og det peakede i 1997, tror jeg det var, da han spiller i Parken. Min storebror har taget mig med, og jeg sidder oppe på hans skulder. Jeg er 10-11 år gammel, og nu fandt jeg lige faktisk en optagelse herfra. Og når jeg ser det her nu, det er Stranger in Moscow, som også var et af mine yndlingsnumre med ham. Men når jeg ser det her nu, så bliver jeg næsten, næsten rørstrømsk, fordi det var simpelthen så meget en klar, en definerende oplevelse, ikke? Altså, det var der var et eller andet, der ændrede sig efter. Hvad kan man så sige? Jo, altså, det er jo, når man ser det her, ikke, det er 90'er Michael. Det er ikke sådan den der coole 70'er og 80'er Michael, som der mange ser i dag, ikke? Altså, eller som mange er fascineret i dag, hvor han... Det passer ligesom bedre med tidens æstetik. Her er han i gulddragt, ikke? Og på det her tidspunkt, der laver han det, altså meget episk musik. Ikke? Stranger in Moscow her er et af eksemplerne. De store powerballader, Earth Song og sådan noget. Og jeg tror, at det er jo sådan nogle sange, det taler virkelig lige til et barn. Ikke? Og det på en eller anden måde, det har bare sat sig så dybt i mig. Så hvis når jeg ikke tænker mig om, hvis når jeg ikke arbejder med, hvordan mine sange skal skrives, og hvordan de skal lyde, så kommer jeg automatisk bare til at søge herhen. Så har jeg lyst til at lave en powerballade. A la Michael Jackson. Og det næste, bare for at tage dem, som faktisk alle elsker allerhøjst, det er The Beatles. Altså, det er også, det står fuldstændig klart for mig i barndommen. Det hører jeg... Jeg har en CD-spiller og hører dem hele tiden, og hvor jeg måske lidt senere begynder sådan at vokse lidt fra Michael Jackson, så vokser jeg ligesom ind i The Beatles, fordi der sker også noget med, at jo ældre man bliver, jo mere begynder, eller der er også et materiale, der passer godt til dig som teenager og også som voksen. Jeg hører det stadigvæk rigtig meget. Jeg kan lige prøve at se, hvor de spiller Help. Altså, det er møg fedt. Det er simpelthen det er de fedeste fire drenge ever. Nærmest, altså, jeg har det, når jeg kigger på dem, så er der sådan, det her, det er The Perfect Storm. Altså, oddsene for, at de skal mødes, og at de skal lave det her musik, er helt vildt. Og så den her Help, det var sådan et vendepunkt for Beatles selv i, altså fra det hele er sådan noget Love, Love and Me Do, så begynder de lige pludselig at komme med sådan en personlig historie, ikke? Det er John Lennon, der faktisk er ved at drukne i den succes, de selv har skabt, og man begynder at få det rigtig dårligt, så lige pludselig så begynder de at synge sange, hvor de også viser sårbarhed og svagheder, og det er også bare, det er enormt inspireret. Det bruger jeg hele tiden, det tænker jeg hele tiden selv over i hvad er det for nogle sange, jeg skal skrive, så tænker jeg, at det er nogen, hvor du ligesom skal lægge dig selv på bordet, og når du prøver at fortælle din allermest specifikke, ærlige, personlige historie, så er det faktisk der, at der kommer en sang, som andre mennesker også kan relatere sig til.
at føle noget for. Fordi at det er i det helt specifikke, ikke? At det generelle faktisk findes. Så John Lennon her er en kæmpe inspiration for mig også. Så kan man sige, nu springer jeg bare tilbage, ikke? Det til kronologien. Jeg begynder at spille guitar, og så er der kun et sted at søge hen, og det er Jimi Hendrix. Det er, altså nu får jeg købt fuzz-pedaler og wah-pedaler, og jeg synes, han er for ro. Det er rigtig fedt, det her klip, vi lige ser. Det der er så sjovt, det er at se på folks reaktion på ham også. Altså udover, altså nu vi hører det i dag, så er det sådan noget gammelmandsrock, ikke? Eller ikke når jeg hører det i dag, fordi jeg synes, det er super, super sprødt. Men det var faktisk blevet sådan et almindeligt folkeligt eje, ikke? Så min mor ville ikke være skræmt, hvis når jeg satte Jimi Hendrix på i dag. Men prøv at se på publikum her, hvor vildt det er at høre Hey Joe og se ham her spille guitar på den der måde. Altså han opfinder gitaren, som vi kender den i dag. Det kan jeg simpelthen, det kan jeg vende tilbage til igen og igen. Bare sidde og tjekke ham ud. Så kan vi lige prøve at tage et spring her, fordi at så bliver så efterhånden som jeg bliver ældre, så begynder jeg at interessere mig mere for også jazzmusik og musik, der sådan er lidt mere kompliceret i sine kompositioner. Og det er også noget, jeg ligesom, det er også noget, jeg bruger i dag. Jeg kan godt lide, harmonikken i musikken er forvirrende, at vi springer rundt, og der skal være en dejlig melodi, der leder os igennem i det hele, men jeg kan godt lide de her ting, som man kender fra jazzen. Her, for mig, der knækkede rigtig meget koden med ham her guitaristen Bill Frisell, som ligesom tager alt det, som Jimi Hendrix har opfundet, ikke? Altså gjort gitaren til gitaren, og så putter han det ind i jazzmusikken. Og det er fuldstændig vildt, det her klip. Det er jo bare trommer og Bill Frisell på guitar, og det er fuldstændig vildt, hvor meget de kan få det til at lyde af. Det kan blive siddet og, ja, det kan jeg også bare sidde og høre på i flere timer. Drømmende, smukt, fantastisk. Så kan man sige, at nu er ligesom, der er ligesom kommet sådan et fundament, hvor vi startede på Michael Jackson, så Beatles, så rocken, så jazzen. Og så det blev hele tiden sådan lidt mere avanceret. Al musikken blev lidt mere avanceret, så på et tidspunkt fik jeg sådan en modreaktion mod det. Mod jazzen, og havde nogle år, hvor jeg var fuldstændig op at køre over rockabilly og rock'n'roll, og på den der sådan crazy gamle skøre måde. Og det kan jeg virkelig anbefale her til dem, der ikke kender det, kender til sådan 50'ernes musik. Der er også rigtig meget sådan nærmest avantgarde musik. Men Lux and Ivy fra The Cramps, de har lavet nogle berømte interviews, garanteret lidt eller de her, hvor de ligesom har nævnt en hel masse musik, som alle ligesom har glemt om. Der er så nogen, der har fundet alle de her gamle singler, indspillet dem digitalt og lagt dem op på nettet. De hedder Lux and Ivy's Favorites. Det er sådan 10 compilations-plader. Og det ændrede, det var sådan en radikal skift for mig igen. Eller der er sådan en galskab i det, som jeg bare, altså når man lige havde siddet der og studeret jazz og tjekkede ham her, den gamle mand, der står med en telekaster lige så stille og spiller helt indfølt, så lige pludselig så er der bare nogen, der råber og skriger. Det synes jeg var vildt fedt. Og det var ligesom en sti, jeg gik ud af nogle år. Og så kom jeg mere og mere over i sådan noise rock. Altså, My Bloody Valentine er en kæmpe inspiration.
også. Der var et eller andet med, at altså, det var sådan en kombination spændende harmonik, men store bølger af guitarstøj, en blød vokal ovenpå. Altså, det rørte virkelig noget i mig. Men alt det her, det leder så op mod, at på et tidspunkt, så skal jeg så til at lave MASASOLO og bestemme for, hvor, altså, jeg skriver nogle sange til det, og hvordan skal det lyde, hvordan skal jeg arrangere det. Og lige på det tidspunkt, så man, hvis man lige skulle tage sådan to, det her, det er, nu har jeg kun siddet og snakket om alt muligt i fortiden. Alle mulige gamle bands. Men da jeg laver det her, sådan to aktuelle ting, jeg hørte rigtig meget, lige da jeg lavede min første EP. Det var Dungen, som I måske kender. Svensk band, det er helt overdrevet fedt. Vi kan lige høre lidt af sangen Fredag her. Der er et eller andet, der sådan, de har taget det bedste fra helt vildt mange verdener, fra jazzen, fra rocken, og så puttet det i, og poppen, altså virkelig, virkelig gode popsange nedenunder alt det her, stærke melodier. Jamen det er egentlig bare for fedt. Altså, den var virkelig sådan inspireret af sådan soundwise. Altså hvad er det man, hvordan laver man musik på akustiske instrumenter i en digital tidsalder? Ikke? Og det synes jeg bare, at de gør ret meningsfuldt. Samtidig så var der også ham her, Delicate Steve, for endelig en liveoptagelse her, hvor han spiller helt, altså han spiller helt vildt godt, og han er på en eller anden måde, jeg har det som om, han har også hørt rigtig meget Michael Jackson, tror jeg. Ja, det er i hvert fald, det er bare helt sindssygt hooky. Det er virkelig anbefalesværdigt til dem, der ikke kender ham. Jeg tror sådan, at nu er der jo en hel masse ting, jeg ikke får sagt. Altså, men hvis noget af mig bare lige skulle tage sådan nogle nedslag, som jeg i hvert fald, når jeg lige prøver at sidde og kigge tilbage, siger, at det gør faktisk mening. Så giver de her faktisk mening at snakke om. Ja, det tror jeg.